1, 2, 3, 4. 5 sæt. Velkommen til andet afsnit af Brevkasse. I dag der skal vi svare på nogle af jeres spørgsmål vedrørende sådan venskab og sådan ting. Så lad os bare komme i gang. Første spørgsmål. Hvad gør jeg, hvis min ven ikke længere vil være venner med mig? Hvis en person bare ditcher, altså bare smider dig væk, altså bare siger, om nu vil jeg ikke være venner med dig mere, så er det ikke det værd. Så er det en dårlig ven. Så er der nogle bedre derude til dig, virkelig. Ja, også to. Vi vil være dine venner, hvis det skal. Så skal vi nok være dine venner, hvis det er. Skriv til os over direct på Instagram. Ring til os på 8x8, så ringer vi efter Peter. Skal han være din ven? Spørg din ven en ekstra gang. Det kan jo også bare være, at hvis du har følt, at de ikke vil være venner med dig, at det så ikke er rigtigt. Næste spørgsmål! Dos nummer 1, 2, 3, 4. 5 sæt! Hvad skal jeg gøre, hvis jeg er venner med en, som jeg ikke længere har lyst til at være venner med? For det første, Find ud af, hvad det er ved personen, der gør, at du ikke har lyst til at være venner med personen. Ja, fordi hvis det bare er et eller andet, vi laver hele tiden det samme, når vi er sammen, eller... De driller mig med det der, eller sådan noget. Yeah. Så snak med personen om det, gør nogle andre ting. Det er ikke bare med kæreste, man kan slå op. Man kan også slå op. Men man skal aldrig gøre det, fordi der er nogle andre, der godt vil have, at man ikke skal være venner. Det er aldrig en god ting at sortere folk ud af dit liv. Yeah. Men hvis folk kun gør dig ked af det, og gang på gang skuffer dig, så er det bedste at få dem ud af dit liv, hvis de gør dig glad mere. Næste spørgsmål! Hvornår vidste I, at I ville blive gode venner? Altså, vi har aldrig været gode venner. Lige da jeg mødte Isa, så synes jeg, hun var virkelig grineren, fordi at det var sådan, hun var virkelig hyper, og noget, jeg ikke rigtig havde sådan oplevet før på den måde. Og det var min pige, ikke? Fordi jeg var sådan... Ja, du er sådan... Du er en pige, der opfører dig lidt som en dreng. Ja, yeah, basically. Det var meningen faktisk, at min rolle skulle have været en dreng. Men så kom jeg ind og shinede. Så blev hendes rolle om en pige, og så derfor var der jo... Derfor var der jo i stedet for 4 drenge og en pige, Isa, så var der 3 drenge og 2 piger. Yeah. Så derfor vi og jeg sådan, at vi vidste bare, at vi ville sådan der... Bonde. Ja. Nu bonder lige. Næste spørgsmål! Hvordan er man en god ven? Ikke irritere personen med noget, som du ikke kan lide, som personen ikke kan lide. Vær loyal. Vær ærlig. Lyt til din ven. Ikke lyv. Og sæt din ven foran dig selv. Man er ikke en dårlig ven, hvis man bliver uvenner. Nå. Eller hvis man er sur på din bedste ven. Det er ikke normalt. Du bliver også uvenner med din familie. Altså, så det er sådan, er det bare. Men du elsker ham stadig. Du er sjovt, Isa. Tak, Mika. Jeg ville se lige imod, men... I lige imod, Mika. Mika! Mika, kom tilbage! Mika! Jeg var bedste venner med hunden. Næste spørgsmål. Kan man godt være venner med et for det modsatte køn? Ja, det kan man sagtens. Det er det fedeste i verden. Fordi at på min side af, så er drengevenner noget det sjoveste. De er så grineren virkelig, men det er pigevenner også. Men drengevenner, det er virkelig grineren. Jeg vil aldrig have kravlet op på tag, hvis det ikke havde været for mine drengevenner. Man kan sagtens være venner med nogen for det modsatte køn. Det... Og så hvis folk er sådan, at de kærester og sådan noget, så bare være sådan lidt... Så bare være ligeglad, fordi de snakker og snakker, ikke? Piger er mere sådan omsorgsfulde og mere sådan forsigtige, mens drenge er sådan sjovere og lidt mere sådan, lige meget, vi bliver bare være gode venner igen. Så der kan du ligesom få noget input fra begge parter og skabe den ultimative vennegruppe nogensinde 2018-tukker! Skriv i kommentaren, hvad du synes det fedeste ved at have venner på begge køn er. Like videoen og subscribe til vores kanal. Der er sådan nogle videoer og masser af andre gode ting, som Ultra YouTube-kanal poster. Så ja, hej!